Velkommen til KB Film, som er taget sommerturen til Kløgsborg Slot i Kløgsborg i Tyskland ved Flensborg. Kløgsborg Slot tysk, Schloss Kløgsburg. Schloss Kløgsburg er et slot i det nordlige Tyskland, der blev bygget mellem 1582 og 1587 af Hans den Yngre, som var søn af Christian den 3. Det regnes blandt de mest betydningsfulde residensslotte i Norden. Det blev bygget på ruinen af Ryde Kloster, som tilhørte Requisitionmentungene. Slottet ligger i den tyske delstat Slesvig-Holstein. Kløgsborg Slot er et vandslot beliggende ved en kunstig sø, organiseret i orangeriet i Slotshaven. Vandslottet ligger direkte i Kløgsborg by på en dæmning, som blev bygget på en 2,5 høj meter høj granitsokkel. Granitsokkelforbindelsen til land gik over en bro. Slottet bygningerne. Slottets bygherre Hans den Yngre blev stamfader til både den augustenborgske linje og det nuværende danske kongehus. Af den kløgsborgske linje, slægten uddøde i 1799, hvorved besigelsen tilfaldt den danske krone. Kløgsborg Slot var før 1864 en dansk kongelig residens. Frederik den 7. var ofte på slottet. Han døde her den 15. november 1863, før krigsudbruddet i 1864. Der måtte desværre ikke filmes inde på selve slottet, så vi blev ude i Slotshaven og over i Rosenhaven. Her har I slottet udefra.